Alle virksomheder går igennem forandring. Renoveringer, flytninger, vækst, nedskæringer. Og hver gang arbejdspladsen ændrer sig, bliver der efterladt værdi. Jeres møbler har den værdi. I ved ikke præcis, hvad I har, eller hvad det er værd, og det kan virke uoverskueligt at få skabt det overblik. Som sædvanligt får I fat i nogen, der kommer og køber de åbenlyse flotte møbler. Resten bliver I efterladt med, og skal betale jer fra at komme af med. De færreste virksomheder er klar over, hvor meget værdi I har på jeres kontor. En stol, I vil betale for at få smidt ud, har en værdi på 3.000 kroner til den rigtige køber. Alle de møbler, som I alligevel har givet op på at sælge, kan muligvis dække omkostninger ved at flytte kontor. Og det samme princip gælder den anden vej. Når I skal indrette et nyt kontor, behøver I ikke at købe alt nyt. Samme mærker, samme kvalitet, 30% lavere pris og klar på uger, ikke måneder. Vi kommer ind tidligt, før beslutningerne er låst fast. Vi arbejder sammen med jeres arkitekter, jeres flyttefolk og jeres facility team og sikrer, at processerne løber gnidningsfrit og ikke bliver en flaskehals. Er jeres kontor i forandring, så giv os 30 minutter at lade os vise, hvordan vi kan fjerne jeres hovedpine i den uoverskuelige proces og hvordan I kan spare penge.